Og her kommer, som lovet, indslag med min nevø Lasse ude fra Sydhavnen. En pismoderne bondemand, urban gardening, står han for, laver nutidens fødevarer i en helt speciel form. Kig med, se hvordan han kan bruge container til absolut andet end affald og ravelse. God fornøjelse. Hej! Det er fandme crazy, det her. Så kommer man lige ind i en anden verden. Ja. Hans Højskole. Velkommen til Bygård. Vi står i vores svampecontainer, hvor vi dyrker forskellige svampe. Vi dyrker en masse shiitake. Vi dyrker nogle kejserhatte. Vi dyrker gule østershatte. Og hvide bøgehatte. Og forskellige ting og sager. Normalt så dyrker vi kun til restauranter. Og dyrker direkte til nogle af byens allerbedste restauranter. Og det betyder, at for en uge eller to siden, der mistede vi alle vores kunder. Men så har vi lagt om og fået lavet nogle aftaler med at få kørt vores varer ud direkte til privatpersoner. Og sælger svampe derigennem, og nu kan vi simpelthen ikke producere svampe nok. Så det er faktisk heldigt. Der er også andre af vores små økologiske produktionskollegaer, der fortæller, at det aldrig nogensinde er gået bedre. Så det er meget spændende. I kan se, at vi dyrker vores svampe på sådan nogle klodser her. Og de består af tre. Se, hvis vi kigger på den her, så kan I se, at det er savsmuld. Og resten af svampen, eller hvad hedder det, det der så vokser på, det er svampen. Svampe er egentlig bare frugterne. Det er lidt ligesom æblerne på et frugttræ eller på et æbletræ. Resten er myceliet. Og måden vi laver dem på er, at vi tager savsmuld, det er alle sammen svampe, der vokser på træer ude i naturen. Så tager vi en pose, fylder savsmuld i, og så blander vi nogle østerskaller i for at få pH'en til at være den rigtige, og så putter vi nogle forskellige hvedeskaller og sådan noget i for at give noget ekstra næring, og så putter vi de her poser i en pasteuriseringsrum, hvor at de bliver dampet i et par timer, sådan så at alt i posen dør, og så tager vi det ud, putter det ind i et laboratorie, hvor vi putter mycelie ned i, og så lukker vi posen, og så begynder myceliet at overtage
alt træet. Og når det så har gjort det, så har vi sådan en, så lige pludselig så hænger klodsen sammen, fordi myceliet binder det. Og så gør det sådan her ud. Og så åbner vi posen, så får det luft og lys, og så popper der svampe ud. Og herinde, der plejer vi at dyrke sådan 80-100 kilo svampe. Og nu er vi ved at sætte op til at kunne lave 220 kilo svampe herinde, og kigger også på at få lavet en ny container, der er dobbelt så stor, så vi kan følge med. Så det er det. I kan se, måden man får svampene til at vokse på, det er, at vi skal have en kraftig udluftning, hvis I følger med her. Svampene de trækker vejret. Vi er faktisk mere i familie med svampe, end vi er med planter. Så svampe de spiser ting. I det her tilfælde spiser de træer. Og så ånder de. Så de har brug for en masse frisk luft. Hver af dem her, de vejer 3 kilo, 3,5 kilo. Og der er 350-400 af dem herinde. Så det svarer til, at størstedelen af Johan Borups højskole skulle sidde i sådan en lille container og trække vejret. Så vi skal have en masse frisk luft ind. Og det gør vi ved, at vi har en kraftig blæser, der sidder herinde, som suger luft ind udefra. Og så kommer der frisk luft ud herop. Og så falder CO2'en ned. Den er tungere end luften. Og hvis svampene bare står i det, så bliver de kvalt, ligesom vi gør. Så der har vi en blæser hernede, som suger luften ind nede fra bunden, blander det sammen med den friske luft, presser det ud her, og så ryger det ud her på grund af overtrykket. Og inde i vores blandingsrum her, der har vi en befugter. Udover luft og lys, så skal de have en høj fugtighed, svampene er vokset i. Og det gør vi med sådan en ultrasonisk befugter, der står herinde, skal I se. Den fyrer sig ikke. Det problem har jeg lige haft. Hvis I kigger her, så kan I se, at svampene er begyndt at blive lidt tørre i det. Og det er det sidste, man læser om svampeproducer. Så jeg har haft lidt problemer med den her. Nu kan I se, nu begynder den at kigge. Der. Så bliver det blandet sammen med luften udefra og luften indenfra, presset op igennem de her rør og fordelt i hele containeren. Så skal vi også holde en temperatur herinde. Vi har en saunaovn stående, som automatisk, når den tænder, så kommer der vand på. Den kører på en temperatursensor. Vores befugter kører på en fugtighedssensor. Og sådan er det. Bare vi åbner posen, her kan I se, der er en lukket pose, har en, der er åben. Svampene de fordobler deres størrelse hver dag. Så fra vi åbner posen til der er høst, så går der omkring en uge. Så på den måde, så er det en meget intensiv produktion. Og som I har set udefra, så har vi, efter vi har høstet et par gange på klodserne, så giver det ikke mening at have dem herinde længere, fordi der begynder at vokse lidt andre ting på. Så vi har startet en udendørs svampehave herude, hvor svampene de vil vokse efter, hvordan vejret er, og hvor man selv kan komme og plukke sig med. Nu er vi stadig problemer med befugteren. Sådan er det. Der skal bare helt sådan holde styr på, at det fungerer. Det er lige nødt til at kigge på. Every day from our shop, we were putting into some Arlac boxes and drive it here with our cargo bike every day. And then from there, we fill it in this container over here, which is connected to our